I denne her video vil jeg vise, hvordan vi kan bruge de her parametre, vi lige har lagt ind. Specielt dem, der vedrører vidensområdet og viewtype. I vores browser, der kan vi gå ind og ændre, nu står den til all her, men den kan vi ændre, sådan, så vi får sorteret vores dokumenter. Og det vil jeg prøve at vise for lige, hvordan de fungerer. Så hvis jeg går ind under for eksempel et murmål her, så kan jeg jo se, jeg har allerede lagt den ind under H1 plantegninger. Men, og de ligger sådan set også sorteret efter plantegninger heroppe. Så om man vil lave en, der sorterer efter viewtype, det er sådan set lidt op til jer selv, fordi de er jo stort set sorteret efter typer her. Der hvor de ikke er, det kan man sige, det er sections. Sections er jo, ligger som sections, ikke som callouts decideret. Hvis vi går ned og tager et callout hernede, så kan vi kigge på calloutet, så kan vi se, at heroppe, der står section. Hvis vi går ind under edit type, så har vi familyen. Familyen hedder section, og så typen her hedder building section classic. Der ligger forskellige typer heroppe, så man kan lave. Det vil sige, man kan gå ind og duplikere og kalde sine typer hvad som helst i og for sig. Hvad lige forskellen er her, eller hvad der er tænkt som forskel, og der er building section classic eller building section, det ved jeg ikke helt præcist. Noget af det kommer fra NCI, så de har nok sikkert haft en mening med det. Men man kunne jo også lægge sin callout under en type, man kalder callout, hvis man vil bruge Revitine sorteringsmekanisme. Men man kan også bruge, nu har jeg jo kaldt callouten her under viewtype, det vil sige, at jeg kunne faktisk godt sortere efter viewtypes, hvis jeg vil bruge det her. Det vil jeg lige prøve at vise, hvordan det fungerer. Jeg går op under min view all her, og så vælger jeg browser organization. Og herinde ligger der nogen, der er præfremstillet. Der er en, hvor man kan sortere efter discipline. Man kan sortere efter not on sheets. Den, der hedder not on sheets, hvis man ikke har den lagt ind. Jeg kan ikke lige huske, om den ligger inde i NCI's view template, men hvis den gør, så kan man, hvis den ikke gør, så kan I lige se, hvordan den er blevet oprettet. Not on sheets, hvis jeg går ind og sætter et flueben i den, så kan jeg gå ind og se edit. Og ind under browseren her, så vil man se, der er noget, der hedder filter. Og her der kan vi altså filtre ud fra de her parametre. Og det vi kan gøre, det er, at vi kan gå ind og sige filter, den filter sheet name. Hvis sheet name står equal to none, det vil sige, det sådan set ikke har noget sheet navn, så vil det blive vist hernede. Lige så snart det får et sheet navn, det vil sige, det bliver lagt på sheet, så vil der være equal to, og så vil jeg selvfølgelig få et sheet navn, så står den ikke til none. Så den sorterer efter sheet name, og den får jo et sheet name lige så snart vi lægger den på sheet. Så hvis jeg sorterer efter denne her, så vil de tegninger, der er lagt på sheet her, de vil forsvinde. Et hurtigt lige eksempel er, hvis jeg siger OK, sker der nok ikke så meget lige første omgang, fordi jeg har ikke lagt nogen ned på en sheet endnu, men det kan jeg gøre lige om lidt. Så hvis vi ser her, use not on sheet, så viser den alt det, der ikke er lagt på sheets. Så hvis jeg går ned og vælger mig et sheet, og jeg klikker, siger new sheet. OK. Og så kan jeg tage for eksempel min murmålsplan og lægge ned her. Sådan her. Det I også vil lægge mærke til, det er, at den forsvandt heroverfra. Og det er fordi, nu har den jo fået et navn. Godt nok ikke noget specielt godt navn endnu. Den ligger bare hernede, der hedder unnamed, men alligevel unnamed er jo sådan set også et navn, og det vil sige, derfor forsvinder den heroppe. Det er kun rent visuelt, det her. Den er ikke væk. Altså, viewet ligger stadigvæk deroppe, men det bliver bare ikke vist, fordi det er filtreret væk i not on sheet. Så det er den måde, not on sheet fungerer på. Hvis jeg går ind i browser organization her, og så går ind, og så sætter den til all igen, så vil I så se, så dukker min murmålsplan tegning op. Så lige går ned på not on sheet igen og siger edit, så var det altså den ene. Det var, at det var filtreret ud fra navnet. Hvis der er et navn, så bliver den ikke vist, selvfølgelig. Gruppering. Family and type bliver det grupperet efter. Og så kan man sortere hernede og sort by view name. Og det giver sådan set meget god mening, at vi sorterer efter family and type og så derefter efter view name. Okay. Nu vil jeg prøve at vise, hvordan man laver en ny. Så jeg går op og siger new. Her der vil jeg
sortere, lave en, der hedder ViewType. Jeg kalder den sådan set det samme som den parameter, som jeg har oprettet. Så nu vil den blive sorteret efter, om det er plantegning, altså H1 og så videre, så videre. Så jeg laver en ViewType. Jeg ville også kunne sortere herinde, hvis jeg for eksempel kun ville se alle mine plantegninger, så kunne jeg gå ind og sige, at her vil jeg gerne filtrere på ViewType. Og så vil jeg sige, at jeg sætter den til plantegninger. Og så ser jeg faktisk kun mine plantegninger, eller sections, eller så videre. Men det vil jeg ikke. Så jeg fjerner lige min filtrering. Det er rent sortering og gruppering. Normalt vil man jo sortere efter family and type, men her der kan jeg gå ind og sætte sortering efter view type. Sådan her, i stedet for family and type. Så vil den kunne sorteres efter view name hernede. Og det er sådan set også okay. Den kan sorteres sådan så den starter med A og slutter med Z, eller den kunne være omvendt sortering. Så siger jeg OK til det. Sætter lige et flueben og siger OK. De tegninger eller views, som ikke er lagt eller tildelt noget, de vil ligge herovre. Nu står der Reflecting Ceiling Plan. Hvis jeg markerer de her, det er jo også en form for plantegning. Og det vil sige, så kan jeg gå herned og så sige, at det er en plantegning H1. Og så vil de derved være sorteret. Sådan så jeg har H1 plan. Hernede der har jeg opstalter. Her der har jeg snit. Og her der har jeg detaljer. Og så har jeg mine rumlige afbildninger her. Så det virker jo en lille smule som den anden sortering her, der er en lidt mere detaljeret. Så det er en måde at kunne bruge ViewTypes på. ViewTypes blev jo lagt ind på Views, men jeg mener også, at jeg fik den lagt ind på Sheets. Så det ville kunne, hernede ville vi kunne bruge den også. Men det kræver ligesom, at vi har lagt det ind på Sheets. Nu har jeg kun lagt det ind på Views. Så. Browser Organization. Der kan vi se, nu står den på Sheets. Der har vi dem her, der er herinde. Og så kan man sige New. Og så View Type. Og så er det stort set lidt det samme som før. Så View Type. Og så kan den sortere efter Sheet Number. Og det er jo sådan set okay. View Type. Og så OK. Står der rent spørgsmålstegn, og det er jo fordi, jeg ikke har tildelt nogen hernede. Så hvis jeg klikker på denne her, så står der View Type. Og der står ikke nogen ting endnu, og fordi der ikke er tastet noget ind fra sheetsene. Men det er jo et diagramskema, så det vil være H6 underscore schema, hvis jeg skal bruge samme terminologi, som jeg ellers har. Så der har jeg, får jeg lagt den ned, og så har jeg en plantegning her. Og den kan jeg jo så gå ind og skrive H1. Og så har jeg et form for titelblad eller noget her. Det er jo også en form for diagramskema, så den vil jo ryge derned. Jeg kunne sådan set godt kalde den noget andet heroppe. Nu kalder jeg den H6. Det er jo også fint nok. Nu er det skema, men det her det er en form for titelblad. Eller projektbeskrivelse. Og så vil I så se, så bliver det altså også delt op hernede, undergrupper. Så man kan lave fuldstændig sin egen grupperinger af det her. Men det kræver så bare, at man ændrer lidt på den måde, det er skrevet på. Fordi det er rent tekst, så er det bare tekstdrengen, der vil være bestemmende. Parameter, vi har lagt ind, den står i parentes herom. Så vi kan sortere de her efter noget andet, og så kan man gå op og sige, at jeg vil sortere efter drawn by, eller hvad man nu ellers siger, jeg vil gerne vise alle dem, jeg har lavet, så kunne jeg gå ind og sige drawn by, og så OK, og så står der order her, og det er fordi, der ikke er fyldt noget ind endnu. Så hvis jeg går ind og så går ind og siger, hvem er det, der står order, og går ind og siger, at den er det BJA, jamen så vil den blive sorteret efter, hvem der har ligesom ansvaret, eller hvem der har udført tegningen.